I dag var der åbning af Kulturdagen i Ølgod 2023, og det var 34. gang, samt uddeling af den nye erhvervskulturpris. Først talte formand for Kulturdagen i Ølgod Rigmor Bech Pedersen til salen. Så var der fællessang, åbningstale ved tidligere direktør for HTH Køkkener Henning Storm Rasmussen. Så var der uddeling af den nye erhvervskulturpris, og det var repræsentant for HTH Køkkenforum Peter Gammelmark. Åbningskoncerten var arier og duetter fra den chilenske verden, og til sidst sluttede dagen af med kaffebord. Kulturdagen 2023 for åbning og god fornøjelse med kulturen. Jeg har gjort en stor indsats. En person, der frivilligt gennem mange år har arbejdet for Ølgods positive udvikling, som blandt andet arbejde i udviklingsrådet i Ølgod, arbejde for renoveringen af kulturhuset, oprettelse af kulturforeningen i Ølgod, der arbejder for blandt andet kunst og kultur, sikkert oprettelse af naturstier, salg af grunde, byggetilladelse til virksomheder, oprettelse af demenscenter, tiltrækning af virksomheder og beboere, samt medarbejdere til Ølgod og den omegn. Også et stærkt og positivt dialog med Varde Kommune om flere projekter, der er eller vil blive realiseret. Deltag i at skaffe midler til området. Skab netværk i området blandt alle virksomheder, udarbejde film, artikler og skab netværk for nye borgere. Nye borgere, der får besøg, når de flytter til byen. Arbejde aktivt for kulturhuset, cykel- og gangstier og ikke mindst erhvervslivet, hvor hun går aktivt ind i at hjælpe virksomheder og værksætter og butikker i Ølgod. Det er blot et lille udsnit af det, som vores prismodtager arbejder for på frivillig basis. Prismodtagerne gør en meget stor ulønnet indsats, der har stor betydning for udviklingen af Ølgod både på kultur- og erhvervsområdet. Derfor skal erhvervs- og kulturprisen 2023 uddeles til ingen andre end Inge Andersen. Ser resultaterne af. Inge fyldte 70 år sidste år, men det har jo bestemt ikke nedsat hendes engagement og gå på mod. Stort tillykke til dig, Inge. Og prisen, der blev overragt her lige om et øjeblik, den er blandt andet sponsoreret af Ølgod Tekniske Værker, HTH-butikken i Ølgod, Ølgod Handel og Erhverv, Pro Varde og Frederik Buhlen. Værket det er udført af vores store kunstmaler, Agnete Brink, som også sidder lige hernede, fra Blåvand, der maler mennesker, der forandrer verden. Det står vi så også på ladet her, bare på engelsk. Og Agnete Brink har allerede malet mange store personligheder, som Margrethe Vestager, Karen Blixen, Bente Scavenius og nu også Inge Andersen. Og mange, mange flere. Gaven den er tiltænkt at skulle placeres i det kommende nye kulturhus, og Inge, vil du komme herop og modtage den? Og så giver vi Inge en hånd og endnu en gang kæmpe tillykke. Kan vi have æren af at løfte ladet? Tak. Tusind tak for prisen. Hvor er det flot. Tusind tak til jer, der har været med til at indstifte prisen og været med til at donere den. Og rigtig mange tak til dig, Agnete. Og hvor er det fornemt at blive malet af dig sammen med alle de andre kendler, og hvor du hælder dig med til at ændre verden. Det er helt fantastisk. Og at det lige nok er dig, Peter, der skal overrække, det er helt specielt. For i de her dage,
Der er det nemlig 10 år siden, at jeg sluttede på HTH, at jeg gik på pension. Og der fik jeg jo den kongelige belønningsmedalje og blev udnævnt til æresmedlem og pro varte. Og så i dag, 10 år efter, og så få den pris her, det er helt fantastisk. Men det gør man jo ikke, uden der er nogen, der hjælper. Som Peter han har sagt, så har jeg været primus motor i rigtig mange ting. Men det gør man ikke alene, og det er kun takket være alle de ildsjæle, vi har her i Ølgod. Og ingen nævn, ingen glemt, for vi har så mange ildsjæle. Og det er jo dem, der har været med til, at vi også kan få alle de her ting op at stå, alt til at køre, og alle de ting, du har nævnt, at vi har fået udviklet igennem de 10 år, hvor jeg har været formand for Udviklingsrådet. Så tusind tak til jer alle sammen. Tak for det.